Jeg skal ikke, har ikke nogen ret til at sige de ord, så når jeg kommer til det alligevel, så bliver jeg helt paranoid, ikke? Så tænker jeg, hvad må jeg så sige? Og altså, det er sgu svært, ikke? Jeg turde ikke sige nikker, de her, før jeg fandt ud af, at det var to tynde hvide drenge, der sang. Why don't you ever more be sad? Lean on me, let's try step back. Will they come? I know you're down, into any trouble. If the boat is drowned now, so hold on, I'm coming in. Hold on, till I'm coming. Hold on, I'm coming in. Hold on, he's coming. Men jeg ved godt, de der unge komikere, de er både kønnere og sjovere end jer. Jeg er til gengæld noget rigere. Det er det der, hvis der er nogle unge, der de altid får at vide, ah, mit gamle dag, der var det hele fedt, der var der sommer om sommeren, og alt det der, ikke? Og normalt så gider de jo ikke høre på, hvad vi lidt ældre siger, ikke? Altså, det er lige indtil man siger forældrekøb, så skal jeg da lige love for, at man kan høre de små nøgne fødder hen over parketgulvet, ikke? Skal have nøgleren, Basse? Sit. Ja. Smudges set my feet touch the floor. Crazy people rocking, I don't wanna say more. Come on, baby, I don't know what you got. Better take it easy, this bitch is hell. I'm so glad you made it. So glad we made it, baby. Give me some loving. Give me some loving. Give me some loving. Yeah, give me some loving. Give me some loving. Soul Meeting, Mogens Balle, Lars Schrøder og Eigil Madsen. Dengang vi fandt på det her, så tænkte jeg, at forestille mig, at jeg skulle spille tamburin i nogle numre. Men så havde jeg en, men den er de gemt. Ej, det er ikke skide godt. Og så den anden, den har han så skruet fast. Så. Ja, ja, men jeg er så glad for, at jeg... Ja, ja, Jes Busk. Jeg ved godt, det er et åndssvagt navn, faktisk. Jeg har hørt det så tit. Hedder du Jes? Hedder din bror så No? Nej, han hedder Morten. Morten Krat? Nej, Morten Busk. Men det er jo noget mærkeligt noget af det med navne, fordi der er sådan en tendens, at der er nogen, der giver tingene nye navne for, at det skal blive bedre, ikke? Altså før det hedder det Gellerup Center, nu hedder det City Vest. Ja, okay. Eller det hed alkoholisme, ikke? Før i tiden. Nu hedder det vinsmagning i morgen TV. Og de udenlandske kendiser, de navngiver deres børn, efter det, hvor børnene de er lavet henne, hvor de er undfanget. Ikke? Der er en Brooklyn Beckham. Åh, de har været på hotel, ikke? Paris Hilton. Åh, hun er et hotel, eller hvad der nu er galt, ikke? Så ham der Kanye West, han har fået en, der hedder Chicago West. Så totalt lille gangsterunge der. Smadrer noget. Så tænkte jeg på, hvis nu kan jeg vidste, at han har spillet i Aarhus, ikke? Så kunne han have haft en, der hedder City Vest.